Hvor mange skærme har du i den? 6 stykker. Jeg kan ikke have husket selv, hvor mange der er sat i. 6 videoskærme er der altså i, men det ved jeg, det bliver slået senere i dag. Der er andre biler hernede, der har mange flere. Men det har vi heldigvis til gode. Så må vi se på det. Men i hvert fald så spiller det godt, og det ser godt ud. Så er det bare et spørgsmål om, hvad dommerne bedømmer det til. Det er nu lige først på eftermiddag.